I denne uge skal Nicolaj og Jørgen nakke og æde en kop i Cameroon. Kop er en form for antilope. Jeg gætter på, at Nicolaj han drømmer om at servere en kop kaffe, hvor kaffen er erstattet af kop. Så det er en kop. Det smager helvede til. Vi starter med en akavet lille scene, hvor de klapper en dame farvel. Perfekt. Ja, okay. See you, bye. Velkommen til Dapperhed. Det er den teknik, man bruger, når man for mange gange har hængt til tørre med en knuckles. Så klapper man bare folk og hejler dem op i ansigtet. Men det skal I vide. De fleste afrikanere lader dig simpelthen hænge, hvis du hejler. Han går i gang med sten, saks, papir og kommer i tanke om, at i Afrika, der spiller de sten, machette, bornefronten. Jamen, han vil også bare lige have sagt hej. Nikolaj ser også helt akavet ud. Hvad fanden er der foregået lige inden? Står hun bare og tænker, hashtag me too? Det kan også være, hun bare har set nakkeret og ved, at de aldrig vasker fingre. Så. Jørgen og Nikolaj er det stik modsatte af en afrikaner. Lige blege med kulsorte håndflader. Flere af jer har bemærket, at det var Jan Iræ, der har lært Jørgen, hvordan man hilser på en lokal afrikaner. Bare man tager den på hovedet. Super. Nå, så har jeg også lært det.